så sidder man så her i Amsterdam og venter på at fly til Moskva. Så kom jeg til Moskva. Og så til, at jeg har to sæder. Men derude, så er der Moskva Lufthavn. Og ja, den er rundt. Det er gået fint. Der har ikke været noget ventetid. Der har været sådan en time i først i Amsterdam, og nu her en lille 50 minutter her i Moskva Lufthavn. Så det har været sådan rimelig nemt. Velkommen til Pippi. Så kan man sige, at man er kommet hjem. Det eneste problem, der er med Pippi lige nu, det er, at jeg har fundet ud af, at de har bygget en McDonald's. Det er måske ikke med min gode vilje. Så er jeg ankommet til Pippi. En masse flyvetimer, en taxa og så en færge. Nu er jeg her. Det sidste stykke veje om til resortet, det tager i sådan en longtailbåd her. Det tager cirka 35 minutter. Men så er jeg fremme. Så er jeg her. Det her, det skal være min strand de næste 7 dage. The world was on fire, no one can save me but you. This dream what desire can make foolish people do. Sidde her i baren og bare kigge ud på havet. Bare at drikke en cola og vide, at man ikke skal noget. Det er det bedste i verden. Jamen, jeg nyder mega meget stilheden herude. Lige nu er jeg gået lidt over en time ind i en skov her langs sti. Op ad en bakke. Tænker, jeg vil gå over bjerget, se om jeg kommer op på toppen af bjerget. Det vil tage et par timer eller tre, og så gå ned til byen på den anden side. Ingen idé om, hvor jeg er. Men det er smukt. Jeg har gået en time. På et eller andet tidspunkt ser jeg vel et eller andet. Kommer jeg vel et eller andet sted hen. Måske en af de bedste udsigter, jeg nogensinde har set. Nok fordi, at jeg elsker den her ø. Mere end noget andet sted i verden. Ja, den her, det var nok ikke gået i Danmark. Levnedsmiddelskontrollen var nok kommet og fjernet katten. Det ser bare lækkert ud. Jeg elsker det. Og det er en af grundene til, at jeg bare spiser 5 gange om dagen, når jeg er i Thailand. Når man så skal tilbage, og man er for træt til at gå, så tager man en af de her både. Men heldigvis er mit resort simpelthen en pendleraftale, så de sejler frem og tilbage 2 gange om dagen. På vej tilbage, der løb vi lige ind i ham her. Ja, han blev tør for benzin, så vi gav ham et lille lift, indtil der kom en af hans venner, som kunne tage ham med videre ind til den strand, hvor han boede. Til jer, der får stress og ro, så jeg kan sige, at det er lige her. Lige her på de her sten. Jeg sidder jeg måske et par timer om dagen, bare læser eller spiller lidt guitar. Her, der hygger jeg mig. Klokken 5 hver aften, der spiller jeg fodbold med personalet. Og en eller anden underlig grund, så er jeg altid den eneste, der sveder. Started fishing at a photo they've taken. Space tree flying through the skies and battles happen everywhere.
world to save me. I don't know why the kids always crying. I've been thinking about all the captains, but we left in a wasted planet. Can you feel the spark of city light when you stay tonight? That's the spark that's from my beating heart when it breaks you so hard. Fra den ene yderlighed til den anden. Når det regner i Thailand, så regner det. Okay, 1, 2, 3, go, come on. Come on, go, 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 go. Take it, come on. Go, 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 go. Come on, guys, come on. Yeah, yeah, good job, yeah. Woo-hoo! Så kom dagen, hvor jeg skulle tilbage til Phuket. Jeg tog færgen tilbage og tog en taxa ind til Kata. Her der skal jeg bo den næste uge. Jeg har set meget Thailand, men jeg vil sige, stranden på beton, det har sgu aldrig været min favorit. Alt for mange mennesker. Alt for mange mennesker. En dag i beton på sådan en ferie, det er nok for mig. En dag på 14 dage, så skal jeg altså også bare tilbage til herude igen. Daylight sun is all that I want. A mirror, your daylight sun is all that I want. Da jeg kom til Phuket, der mødte jeg med en kollega og hendes familie. Vi tog på en turisttur. Vi skulle blandt andet ud og se Maya Beach, som er der, hvor Leonardo DiCaprio han optog filmen The Beach. Og ja, vi var ikke de eneste, der havde fundet på, at vi skulle derud i dag. De her to barer, de har en konkurrence.
Det gælder om at se, hvem der har det dårligste liveband overhovedet. For 40 kroner om dagen, der lejede jeg den her motorcykel. Den tog mig steder hen, som jeg ikke tror, der er rigtig er nogen andre turister, der kommer. Har kørt det blå. Ingen mennesker. Overhovedet. Lige nu er på toppen af et lille bjerg her. Kigge ud over bukken her. Jeg siger, det er første gang, jeg kører på sådan en motorcykel-ting her. Men det er sgu nok ikke sidste gang, jeg lejer sådan en, når jeg er på ferie. Det er OK udsigt her. Der ligger en lille tøftbåd lige derovre, som... Ja... Yeah, har sgu nok råd til det. Når man bestiller en cola et sted her, så gør det egentlig ikke noget, at udsigten er sådan her. Jeg har købt en roll-on lidt rundt dernede. Der stod, man skulle tage låget af, og så skal man trykke den hårdt op i enden. Det kan jeg ikke anbefale. Det gør mig ikke ondt, men det lugter til gengæld godt, når jeg fiser. Det mest øve tidspunkt, det er, når jeg skal hjem. Tak for denne gang. Daylight sun is all that I want. A mirror. Daylight sun is all that I want.